Thyssen-Stål A/S er en sønderjysk virksomhed, som har eksisteret i mere end 20 år. Vi er leverandør af stålkonstruktioner i høj kvalitet til byggebranchen og beskæftiger mere end 60 engagerede medarbejdere. Thyssen-Stål har kunder overalt i Danmark og Norge. Derfor foregår kontakten i forbindelse med rådgivning, salg og produktionsteknisk afklaring helt naturligt per fax, mail eller telefon. Vi har på tegnestuen dygtige ingeniører og andre med teknisk baggrund, hvis opgave er at designe og udvikle tekniske løsninger i samarbejde med salgsafdelingen og kunden. Vi indkøber råvarer i større partier fra førende valseværker, og vores lagerkapacitet er stor og rækker til cirka et halvt års normal produktion. Dermed sikrer vi, at vores produktion og rettidig levering ikke er afhængig af andre leverandørers luner og valg. Alle materialer passerer gennem et splinternyt og effektivt slyngrensningsanlæg, inden de sendes videre ind i produktionen. Dermed har smedene rene og gedigne materialer at forarbejde, og samtidig er der skabt en bund for, at der efterfølgende kan udføres en god og holdbar overfladebehandling. I svejseprocessen anvender vi avanceret robotteknik. Robotterne svejser meter på meter, år ud og år ind bliver det til tusindvis af kilometer svejsesøm. Med den roligste hånd, du kan tænke dig. Visse opgaver inden for fremstilling af stålkonstruktioner for byggeri er ikke egnet til automatisk robotsvejsning. Disse udføres af vores mange smede, som udover at være dygtige svejsere, også har stor erfaring i tegningsforståelse. Præcision og korrekt målsætning er afgørende for, at der ikke opstår problemer senere i bygge- og montageprocessen. Straks efter at stålet er færdigforarbejdet, sendes det videre til vores malerafdeling. Vi anvender et malingsprodukt med en ekstrem høj andel af korrosionsbeskyttende pigmenter. Vi kan også, efter kundens ønsker, levere vores stålkonstruktioner i galvaniseret udførsel. Mens færdiggørelsen af ordren pågår i værkstedet, kontakter vores montageleder kunden for at aftale det nøjagtige tidspunkt og de nærmere omstændigheder omkring spærrerejsning. Vores friske montagefolk er altid tidligt på færde. Der tilstræbes, at vi er fremme og klar til påbegyndelse af montage fra klokken 7 om morgenen. Vores montører har mange års erfaring. Dette i kombination med, at der løbende foretages store investeringer i køretøj og grej, betyder, at selv montage af meget store projekter forløber som en leg. En proces er til ende, men flere nye er på vej. Måske også til dig. Thyssen-Stål. Solidt håndværk til den rigtige pris.